Det gyldne snit. Sætningen for det gyldne snit er phi er lig a over b i a plus b over a. Altså hvis vi har et linjestykke her, som er opdelt af C, så er forholdet mellem det største linjestykke og det mindste linjestykke er lig forholdet mellem hele linjestykket og det største linjestykke. Phi, som så er lig 1 plus kvadratroden af 5 over 2. Og det vil jeg så bevise, altså at forholdet mellem a og b er udtrykt ved phi. Så vi har a over b er lig a plus b over a. Det første jeg gør er at gange med a på begge sider. Vi har a i anden over b er lig a plus b. Nu dividerer jeg så med b på begge sider, og når jeg gør det her, gør jeg det ved at gange ind i nævneren, så vi har a i anden over b i anden er lig a plus b over b. Sådan der. Så kan jeg så omskrive det til a over b, det hele i anden er lig a over b, for at dividere med b i alle led. Og b over b er det samme som 1, så det er plus 1. For at det her det skal minde om en andengradsligning, altså så jeg kan løse det som en andengradsligning, så vil jeg skrive x i stedet for a over b, så den hedder x i anden i x plus 1. Og for at det her skal være en løselig andengradsligning, rykker jeg det her over på den anden side ved at trække det fra. Så har x i anden minus x minus 1 er lig 0. Her har vi så en andengradsligning, som jeg løser ved at finde d, som er d er lig b i anden minus 4 gange a gange c. Vores a er lig 1, b er lig minus 1, og c er lig minus 1. Det sætter jeg så ind, så vi finder d ved minus 1 i anden minus 4 gange 1 gange minus 1. Så d er lig minus 1 i anden, det giver 1. Minus 4 gange minus 1, det giver plus 4 gange 1, så vi har plus 4. Så d er lig 5. D er større end 0, så jeg kan løse, der er 2 løsninger, 2 rødder til den her andengradsligning, som så er x er lig minus b plus minus kvadratroden b over 2 gange a. Og den første rød er så minus b, så det er minus 1 plus kvadratroden af d, som er 5 over 2 gange 1. Den anden rød er minus 1 minus kvadratroden 5 over 2 gange 1. Den her rød er negativ, så den forkaster jeg, da vi snakker om et linjestykke, altså en længde, som kun kan være positiv. Og vi har så her x er lig 1 plus kvadratroden af 5 over 2. Og det er jo så det, vi har heroppe, der er phi. Så hermed bevist, at phi er lig forholdet mellem a og b, som er lig 1 plus kvadratroden af 5 over 2, som er lig 1,6180. Det gyldne snit.